Dette er en bevisførelse for f tegn x lige med x i anden. Det er en bevisførelse for tretrinsreglen. Jeg vil gerne starte med at forklare nogle ting. Disse ting kan bruges senere i videoen. Vi ser her et billede af en parabel. På parablen ser vi nogle enkelte elementer. Disse elementer skal bruges for at kunne bevise tretrinsreglen. Vi ser her en blå streg. Den blå streg er en tangent. Tilhørende er der en rød streg. Den røde streg kaldes for sekant. Vi ser hernede i bunden, der står delta x. Men hvad er delta x? Delta x er det, man får, når man tager hele bjælken her og minuser det med et lille stykke her. Derudfra får vi delta x, hvilket betyder forskel af x. Dertil har vi også en delta y. Den er her. Det foregår på samme måde som delta x. Og nu går vi over til tretrinsreglen fra vores funktion, som er f af x lige med x i anden. Første trin af de 3 trin er, hvor vi stiller formlen op for delta y. Fra før ved vi, at delta y er lige med den første funktionsværdi på y-aksen minus nummer 2 funktionsværdi. Fordi at vores funktion er f af x minus x i anden, sætter vi det ind i vores funktion. Det gør vi ved at sige x0 plus delta x i anden minus x0 i anden. Herefter ganger vi parentesen ud. Det gør vi ud fra den nummer 1 af de 3 vigtige formler, som hedder kvadratet på første led, kvadratet på andet led plus det dobbelte produkt. Som vi kan se her, hvor vi til sidst minuser med x0 i anden, som vi har herfra. Herfra kan vi se, at der står x0 i anden minus x0 i anden her, og de går derfor ud med hinanden, og derfor bliver delta y lige med delta x i anden plus 2 x0 gange delta x her. Det næste trin er trin 2, som er, hvor vi finder vores hældningskoefficient. Vores hældningskoefficient betegner jeg med a, fordi det er en ret linje, og en ret linje normalt betegnes som a. Men det er faktisk hældningskoefficienten, vi finder. Vi ved, at en hældningskoefficient er delta y divideret med delta x. Og delta x, den ved vi også allerede, hvad er, fordi at det så vi før på parablen, som var forskellen nede på x-aksen, og delta y har vi jo lige fundet. Derfor skriver vi vores delta y i tælleren og delta x i nævneren. Dette kan jeg skrive pænere ved, at jeg kan se, at jeg har delta x i alle mine led, og derfor kan sætte det uden for parentesen. Det gør jeg hernede, så den kommer til at hedde delta x, parentes, delta x plus 2 x0. Og det har jeg så tjekket ved, om man kan gøre det ved at gange delta x ind i, og se om jeg får det herop. Herved har jeg så delta x her og her, som går ud med hinanden, og derved får jeg, at a er lige med delta x plus 2 x0. Nu kommer vi til trin 3. Trin 3 er, hvor at delta x går med 0. Dette betyder også, at vores røde sekant nærmer sig mere og mere vores blå tangent. Og når vores røde sekant ligger oven på vores blå tangent, har vi vores grænseværdi, som er den, vi vil finde i trin 3. Når vi har fundet vores grænseværdi, kan vi tillade os at skrive f-mærke x foran, fordi at det også er vores differentialkoefficient for funktionen fx er lige med x i anden. Vi skriver L i m, og så vores hældningskoefficient, som vi har fundet heroppe. Og så kan vi sige, at når vores sekant nærmer sig tangenten, vil vores røde sekant
forsvindende helt, når den ligger præcis ovenpå, og derfor er delta x lige med 0, og derfor har vi kun 2x0 tilbage, og derfor er det vores grænseværdi. Vi kan nu med hjælp af GeoGebra få en bedre forståelse af, hvordan tretrinsreglen egentlig fungerer. Til at starte med indsætter vi vores parabol, som har funktionen f af x, lige med x i anden, som kan ses her. Derefter indsætter vi vores to punkter, som vi har valgt at kalde a og b. De punkter indsætter vi altså vores først x0, derefter vores f af x0, og på vores b-punkt indsætter vi vores x0 plus delta x, og dertil vores f er x0 plus delta x. Ved hjælp af vores a- og b-punkt kan vi altså nu lave vores sekant, som ses her som den røde streg. Det er altså linjen, der går mellem x0 og f er x0, som er her. Og vores x plus delta x, som ligger her. Og vores f er x0 plus delta x, som er her. På vores punkt A kan vi altså nu lave en tangent på punktet A, hvor vi så ved hjælp af tretrinsreglen kan finde ud af, når grænseværdien bestemmes, for når delta x går mod 0, som altså i vores tilfælde er, når delta x går mod vores punkt A, vores tangent. Det er altså vores B, vi trækker i, og når det kun er den blå, der kan ses, at vi altså nået vores 0. Og tretrinsreglen er derfor er færdig. Ja, det jeg vil vise her er, at man kunne bruge MatCat til at finde hældningskoefficienten, som man typisk på papir ville skrive som f mærke x, hvor vi her skriver det som d over dx fx er 2x. Måden man gør det på, det er, at man definerer fx til at være x i anden, som ses her, hvor jeg markerer det. Og så går man ned og vælger funktionen, der hedder d over dx, som findes heroppe i toppen. Og så er det, at MatCat klarer din beskidte arbejdsdel af det, og så giver der resultatet. Man kan også bruge formelsamlingen til at finde ud af, hvad hældningskoefficienten er. Den, hvis vi tager den her, hernede, hvor funktionen x, det er a gange x i ende, så kan vi se, at det bliver til n gange a gange x i ende minus 1. Eller hvis vi bruger tal, så kan vi sige, at a gange x i femte, det bliver så til 5 gange a gange x i fjerde. Og det kan vi så også bevise med MatCat, som er tegnet herind. Det som vi brugte før med de samme funktioner. D over dx, funktionen fx, er lige med 5 gange a gange x i fjerde.